Nå, Dennis, jeg må nok sandes det der med at spise is. Det var ikke lige, det var ikke lige mig. I hvert fald ikke i forhold til dig. Det var fandme godt. Ja, det kan man mene. Jeg vil synes, at da jeg fik den der is oven i hovedet. Ja. Ej! Oh! Jeg havde lyst til at skyde mig lidt. Og det fik mig til at tænke på dagens udfordring. Jeg har en god idé til, hvad vi skal starte med at lave i dag. Det er min tur til at vælge først. Det er rigtigt. Igen. Din tur. Så jeg tror, vi tager en tur til retning Lemvig. Lidt uden for Holstebro. Det glæder vi os til. Nu skal vi jo skyde, Dennis. A few minutes later. Nå, Dennis. Vi er kommet til Lemvig Paintball. Vi skal ud og lave noget, hvor jeg er på hjemmebane. Så vi skal ud og skyde lidt. Er du klar på den? Jo, det er okay. Det er godt. Det er også min tur til at bestemme. Det er rigtigt. Det er super. Men Dennis, det er jo ikke bare en mod en, så bliver det stille og roligt. Så tænker vi skal lave nogle hold. Ja. Ja. Jeg kunne fandme godt tænke på sådan noget pynt noget. Noget pynt noget? Yes. Jeg har en god idé. Ja. Hvad siger du til det, Dennis? Det er faktisk udkendt. Det er sgu da okay. Okay, yep. Men altså, jeg skal jo nok have et hold. Nej. Og ellers så er det næsten. Jeg finder, jeg har en idé. Jeg kender et par stykker, der måske godt vil være med. Ja. Ja tak. Vi har korporal Michael Hansen, gammel udsendelseskammerat. Vi får lige en mere. Ja tak. Ja. Korporal Kolding, klar til tjeneste. Så har jeg mit hold. Vi er ved at være klar, men venner, vi skal lige have nogle dragter på, så vi er klar til at komme ind og skyde med det her paintball. Ja. Oh. Super, så fik vi udstyr på. Ikke igen. Flot fyr. Mål, hvide kanin, gutter. Udmærket, vi er klar til at se banen, og så er vi klar til at gå på. Er du med i dem? Nej. Ikke fingerfejre, jeg har fik noget. Det virker. Det virker. Hold så. Der skal rammes. Tønser, vi skal forsvare det her lort. Ja, hvordan går det? Hvis du gemmer dig i det hvide tårn deroppe. Du gemmer dig et eller andet spændende sted. Ja. Og jeg løber den der vej. Okay, ja. Så jeg skal løbe den vej? Den vej, ja. Okay, ja. Klar? Modtaget. Ja. Udmærket, gutter. Vi tager lige en kort taktik. Vi har kamppladsen. Vi skal ind og lave ildoverfald. Målet herinde, det bliver tårnet. Der har vi to infanterister og en fed kanin. Korporal Hansen, du søger ind igennem, trækker første føling. Kolding, venstre flankerende ind mod midten. Jeg selv, højre flankerende ind mod midten. Vi mødes inde ved Hvid Tårn. Hur! Let's go! Flagene. Tror jeg nok. Jeg kan se et flag, så de kan ikke tage den lige nu. Jeg kan ikke huske, hvor flagene er jo. De små drenge kan jo ingenting. Hvad så, Dennis? Døde du, eller hvad? Ja, jeg døde. Virkelig. Åh, min røv. Roger Rabbit, mand. Åh, man. Ja. Der var lidt gyldent. Jeg tror, det var en bums. Ja, det var sker. Åh, det kan jeg ikke gøre, det der. Looks like we win. Ja, vi vinder. Jeg vil gerne have lov at sige tak for kampen. Det var rigtig fint. Det var dejligt, og jeg var for en kamp, vil jeg have sagt.
få en kop. Ja. Jeg vil også sige tak for at mødes på hjemmebane, Dennis. Tusind tak til de her korporaler. Det var en fornøjelse at være i kamp med jer igen. Det var fedt. Og gerne på samme hold. Det er tydeligvis A-holdet, vinderholdet. Tak til Tøsen. Og tak til Roger Rabbit. Udmærket. Godt kæmpet, Dennis. Men jeg tror, jeg vandt den her. Det er så du tabt, Dennis. Og det er jo sådan, at du må bestemme nu. Lige præcis. Er det ikke noget med, at du er ved at være sulten? Altså, jeg er godt med sulten. Hvad skal vi have i dag? Jysk øllebrød. Jysk øllebrød? Ja. Det får vi set senere. Lækkert. Nå, Dennis, så er det tid. Nu skal vi have noget frokost. Og for god ordens skyld, hvad er det nu, vi skal have? Vi skal have rigtig lever. Rigtig lever? Ja, den er rigtig lever. Jamen, det er jo blændet. Det er blændet? Nej, det er brugt. Det er blændet. Ja, ja. Og vi har jo en lækker lever her. Mm, det er en svinelever. Vi har været og skiftet en klam. Nu er det en kamp. Ja, fuldt. Det er det ikke min emne. Hvad er men Dennis, lever, det er jo meget normalt. Ja. Er der ikke noget specielt ved det, vi skal have i dag? Kan du ikke fortælle? Jo, det er bare rå. Rå lever. Ja. Kalder vi det noget specielt, det vi skal have i dag? Ja, jysk øllebrød. Jysk øllebrød. Vi skal have godt jysk håndbrød. Og det består af frisk hakket lever. Yes, og en sød veninde til at stå på siden af dig. Og så frisk gedemælk. Det glæder vi os til. Skal vi ikke starte med brændevin? Husvin. Det er brændevin. Vi mærker, at Dennis han sidder lidt højere op, end jeg gør. Han har efter sigende en lille smule rundt bagud. Skål. Hvad siger du på den her? Skål. Skål i stuen. Udmærket. Men vil du ikke åbne på vandet? Skal jeg lave lidt arbejde på maden? Rigtig lever, det vil jeg lige sige. Nå, vi laver noget jysk øllebrød her. Åh, det ser godt ud. Rigtig dejligt. Det bliver en fornøjelse, det her, det kan jeg da se. Ja. Skal vi have en lytter? Så jeg putter mælk på. Ja. Nu skal jeg tjene mig ind til. Det må ikke være. Din veninde er ikke helt vild med det. Nej. Jamen, det kan godt være lidt. Nogle gange. Skal jeg holde lidt? Nej. Du kan godt tage maden, jo. Skal vi lige få close-up skyld? Mm. Selv tak. Der er lige den anden plads. Man skal vække den lidt. Ja, det tror jeg ikke, du skal spise. Så. Lige skal vi... der er ekstra gedemælk her. Ja, jeg tror, vi skal nok lige have lidt. Kan du ikke sætte det? Jo. Nu har jeg også bare lige en spris. Den er i hoppet. Jamen, så er det nogen af det. Ja. Så vi skål i god ordens skyld. Og velbekomme. Hvad skal du bruge den til? Ah!
Jeg tror, det er første og sidste gang. Det her, det er Jysk Øllebrød. Vi siger tak til Dennis Tuborg, der kom med det her forslag. Som ikke selv er her med i dag. Tak til Nørregårds Geder for lån af 747 busse. Så jeg vil sige, at hvis I skal spise drik gødmælk, så skal I ikke tage det sammen med Aarhus Svinelever. Det smager fantastisk for sig. Så ja, tusind tak. Jeg vil ikke mere lige nu, da. Jeg siger, hvis du vil lidt mere. Ej, jeg har. Det er sagt. Jamen. Tak. Professionelle sundmænd. Helt igennem. I skal ikke gøre det her derhjemme. I skal gå udenfor. I skal gå udenfor, hvis I gør det. Svinelever er ikke at foretrække. Prøv med kalvelever næste gang. Vi vil sige tak herfra. Husk at gå ind og like og del vores video. Tryk abonner på vores YouTube-kanal. Kom meget gerne med forslag, så er vi klar på en udfordring. Og ellers så ses vi på River Saloon. Til en hus af svin og en abefest. Tak for i dag, venner. Jonas, skal du have noget lever med hjem? Nej, jeg skal ikke. Videoen er sponsoreret af River Saloon!